Ønsker du at tage 5 kilo inden sommerferien, eller bare vil stramme lidt op, inden du skal i bikinien, så se hele videoen her og find ud af, hvordan du kan opnå det på bare 3 uger. QuickFit 21 er et 21-dages forløb for dig, der gerne vil opnå et vægttab, komme i bedre form eller bare blive strammet lidt op. Med QuickFit-forløbet træner man hver dag. 6 dage om ugen træner man bare 21 minutter. Selv hjemme i sin stue eller ude i sin have, eller hvor man har lyst til det. Og 1 dag om ugen mødes man til fælles træning nede på Amager Strand, som vil være sådan et lidt større træningsevent. Det du får i hele forløbet er følgende. Du får altså i løbet af de 3 uger får du 3 store træningsevents. Så får du en 21-dages træningsplan med billeder og videoforklaring til hver enkelt øvelse. Så får du en 21-dages kostplan, som er meget, meget simpelt sat op. Det er ikke nogen svære ingredienser, du skal ud og finde alle mulige mærkelige steder. Nej, det er ting, man kan få i helt almindelige butikker. Så altså en 21-dages kostplan følger også med. Derudover så får du en særlig adgang til en Facebook-gruppe, hvor du kan skrive og stille spørgsmål til mig og også til alle de andre, der deltager på forløbet. Det er altså en lukket gruppe, der kun er adgang for dem, der har købt til selve forløbet. Derudover så får du også via en hjemmeside adgang til videoer og forklaringer til alle de her øvelser, du skal igennem, og selve kostplanen også. Og der er en hel masse bonusvideoer også, hvis du gerne vil nørde lidt mere dybden på nogle ting omkring kosten, eller hvad det nu kan være. Der er altså lidt ekstra godt til dig på hjemmesiden her. Så det får du altså alt sammen på de her bare 21 dage, hvis du bestiller QuickFit 21 forløbet. Det hele foregår under min kyndige vejledning. Jeg hedder Emil Christensen, og de seneste 7 år har jeg arbejdet med træning og undervisning i idræt. Jeg har en baggrund i forsvaret som sergeant og officer, og derudover så er jeg uddannet certificeret personlig træner. Så er du klar til at gøre, hvad der skal til for at tabe de sidste par kilo og være klar til at hoppe i badetøjet med god samvittighed, ja, så er det altså nu, du skal trykke køb og købe QuickFit 21 forløbet. Men lad os se lidt nærmere på, hvad du får i QuickFit 21 forløbet. Du har altså 3 muligheder for forskellige tidspunkter at starte forløbet op på. Den første mulighed er fra den 1. til den 21. juni, hvor du kan tage dine 3 uger, altså dine 21 dage. Den anden mulighed er, at det er fra den 22. juni til den 12. juli. Og sidste mulighed er lidt senere, nemlig den 27. juli, helt ind i august til den 16. august. Så der skulle altså være god mulighed for at finde tid, der passer ind i din tidsplan og i forhold til din ferie. I forløbet er der jo inkluderet en hel masse forskellige ting, som tidligere nævnt. De ting er, for lige at gentage dem endnu en gang, du får altså adgang til 3 events nede på Amager Strand, hvor vi træner alle sammen under skønne omgivelser. Det bliver simple øvelser, som alle kan deltage i og alle kan finde ud af, og jeg er der til at motivere og rette og vejlede. Så er det altså en 21-dages træningsplan, hvor der står, hvad du skal lave hvad kan man sige, hver eneste dag i de 21 dage. Og det er ikke noget helt vildt svært. Der er som sagt både billeder og videoforklaring til, hvordan du udfører de forskellige øvelser. Og de laves alle sammen med egen kropsvægt og få simple redskaber, som alle har i sit hjem. Så der er altså ikke nogen vægte eller mærkelige fitnessmaskiner, man skal bruge. Man træner bare med sig selv. Og når man træner selv, så er det kun 21 minutter om dagen, hvilket gør det her meget, meget nemt at overholde. 21 minutter om dagen, det er nok. Og så har vi altså en enkelt gang om ugen, hvor vi har træningseventet, hvor det er cirka en times vej. Derudover får man en 21-dages kostplan også. Simpel kostplan, hvor der ret simpelt er listet op, hvad det er, man skal bikse sammen for at få en sund og varieret kost, som både er proteinrig og lav på kalorier. Du får også ubegrænset support i form af en Facebook-gruppe, en lukket Facebook-gruppe, som du får adgang til lige snart du har købt forløbet. Her har du altså mulighed for at stille spørgsmål til forløbet, hvis der er et eller andet, du er i tvivl om, eller du kan dele din egen progression i selve forløbet, eller måske hjælpe ved at opmuntre de andre til et selve forløb. Poste forskellige billeder eller updates derinde, det er du meget, meget velkommen til. God idé at bruge det som sådan en form for motivation igennem de 3 uger, for at være sikker på, at man
man kommer rigtig godt igennem. Derudover så er der også en, som sagt, videoadgang. Man får tilsendt på mail, når man køber forløbet, får man altså adgang til en hjemmeside, hvor du kan gå ind og se videoer af de forskellige øvelser, der skal udføres de forskellige dage i træningsprogrammet. Derudover så vil der være en hel masse bonusvideoer for dem, der gerne vil sådan lidt dybere ind i måske noget omkring kosten. Så køb forløbet nu, send mig en e-mail, og så med dine kampagnekode selvfølgelig i e-mail, og så sender jeg dig en træningsplan og en kostplan og dine links til alle videoer. Jeg håber vi ses. Køb forløbet ved at trykke på købsknappen nu.